Hej og velkommen til Macho Gaming. Nu er kanalen fuldstændig åben igen. I dag, der skal vi lave et trade-up med nogle fantastiske skins. Det er det, vi gør nu. Go nummer 2. Ja, okay. Det er ikke sjovere. Macho T R D K Jeg tror ikke, jeg kan gøre det. Spænding stiger. Lad os lige kigge. Fuck, den er vild. Der. Hvordan er det? Fire testet. Det er beauty. Yes. Husk at subscribe min pro-kanal, hvis I også har kunne lide den video her, ikke? Og så lige husk at like og kommentere.